Ja, så spis dog, menneske. Hej, Facebook. Jeg er stadigvæk i Superbrugsen, og jeg tænkte, at jeg vil lave en ekstra video, fordi vi ikke rigtig kører det nu. Fordi Rasmus, det er ham der. Han er slagterlærling, og han har lavet pølser i dag. Og det i sig selv, synes jeg, var noget at fejre. Prøv at se, hvor fedt er den skærm, Rasmus. Har du set det? Fordi jeg spæder helt vildt. Nice nu. Rasmus, han har lavet pølser. Og det i sig selv er jo noget at fejre. Men han synes også, at vi skal ligesom smage hans pølser. Marianne, det er rigtig flot sagt. Smage hans pølser. Marianne, Randers Pien 2011 har smagt nu en frankfurter. Hvad synes du om den? Det er dejligt. Men underarm. En underarm. Nå, pølserne er her. Nu skal vi prøve at se, om vi kan... Jeg skal tage en gaffel. Jeg prøver altså den her kyllingepølse. Det er godt. Rasmus. Nej, du skal da prøve en ordentlig. Rasmus, du siger, at det er noget nyt, du prøver det her. Ja, ja. Sådan. Okay. Den er ikke særlig fedt, den holde. Nej, meget mager kyllingepølse. Ja. Altså umiddelbart, ikke? Så smager den jo af pølse. Ja. Og kylling. Og kylling, ja. Jeg har en god konsistens. Jeg ved jo, jeg har hørt, at konturen i sådan noget er faktisk det vigtigste ved en pølse. Ja, ja. Altså hvis den smuldrer, så smager den ikke helt lige så godt. Ja, ja, lige præcis. Så den har du altså ramt spot on, det må jeg nok få lov til at sige. Så prøver vi frankfurteren her. Marianne, hvad synes du? Den var krydret. Det er frankfurter, vi snakker om nu. Den var krydret. Ja. Men det smager dejligt. Ja. Mm. Hvad siger Rasmus? Rasmus, han putter lige lidt ketchup på der. Mm. Er det okay? Ja. Ja, den smager altså lige skabet. Den er, som vi siger på slagtersprog, lige skabet. Ja, de er altså gode. De er gode. Jeg vil takke af for videoen og sige tak, fordi at du kiggede med. Rasmus, han vil sige hej hej, og Marianne siger moi. Og med det, respekt.